Hej og velkommen til den tredje POP video tutorial her på nemprogrammering.dk. I den her video der vil jeg vise, hvordan man bruger regningsoperatører i POP. Hvis du har set vores videoer omkring regningsoperatører i JavaScript, så vil du kunne se, at det her det er meget det samme. Og så derfor så burde du ikke have nogen problem med at følge med i, hvad der sker i den her video. Jeg starter med at hoppe ind i min HTML editor. Inden vi går i gang, så vil jeg lige uddybe noget, som jeg fortalte om i sidste video. Sidste video, der skrev jeg, der brugte jeg print-funktionen, hvor jeg printede det her. Det skal også printes. Og der viste sig, at den ikke kunne printe ord ud. Og der fortalte jeg, at det kunne man undgå ved at sætte sin side op, så den var sat op som et HTML-dokument. Det har så gjort den her video her, og som I kan se, så kan den nu fint printe ord ud. Du kan altså sagtens sætte din POP-fil op, som om det var et HTML-dokument, og så inde i bodytagget skrive din POP-koder. På den måde så undgår du også, at E, Ø og Å ikke vises ordentligt i din browser. Men jeg vil slette det her og komme i gang med det, som den her video egentlig skal handle om, og det er regningsoperatører i POP. Jeg starter med at lave en variabel. Og som I husker fra sidste gang, så er det et dollartegn, og så kalder vi den for en variabel, den kalder jeg bare for et nummer. Den skal vi sige til, at den skal være lige med 10. Så går jeg nedenunder og skriver echo om en variabel nummer. Hvis jeg ser den i en browser, så vil den selvfølgelig skrive 10. Regningsoperatør er rent faktisk bare almindelige regningstegn, som du bruger i almindelig matematik. Så kan du altså bruge din POP nærmest til at lave en lille minilomregner. Jeg kan fx skrive 10 plus 10 her, og det vil selvfølgelig regne den ud og sige, at det giver 20. Jeg har altså en variabel her, hvor jeg siger, at den skal være lige med 10 plus 10. Det regner den ud, det er 20, og så printer den 20 ud. Jeg kan også bruge gange. Det er selvfølgelig 100, og jeg kan også bruge dividere. Og det er selvfølgelig 1. Jeg kan også bruge forskellige regningsoperatører i samme linje. Jeg kan sige plus 10 plus plus 20 gange 30 minus 70. Jeg har ingen anelse om, hvad det giver, men det skulle min POP gerne kunne regne ud. Det giver 541. Man kan også tilføje tal direkte i sit echo statement. For eksempel hvis jeg siger, at mit variabel nummer, den er, som er lige med 10, den skal lægges 20 til nede i mit echo. Det giver selvfølgelig 30. På samme måde kan du også dividere, gange og trække fra ned i dit echo statement, eller hvilken som helst anden statement for den sags skyld. Jeg kan også lave en variabel mere. Kalde den for nummer 2. Og sige, at den skal være 50. Den kan jeg også lægge til eller trække fra hernede. Så skriver jeg nummer 2. Jeg mangler lige et semikolon. Og jeg kigger, og den giver så minus 20. Fordi vi har nummer, altså vores variabel nummer, som er 10 plus 20 minus vores variabel nummer 2, som er lige med 50, hvilket så må give minus 20 i alt. Det var faktisk alt, hvad jeg viste i den her video. I næste video, der vil jeg fortælle lidt om sammenligningsoperatører i et if-statement og et else-if-statement. Så bliv hængende og se i næste video. Hvis du skulle have spørgsmål til den her video eller til andre vores videoer, så kan du klikke ind på nemprogrammering.dk, hvor vi under hver video har et spørgsmålsområde. Ellers så er du velkommen til at skrive i vores forum, hvor alle både kan svare og stille spørgsmål. Tak for den her.